Det første indtryk, man får, når man træder ind ad døren hos Superbrugsen, er bare wow. Det er derfor, man kalder det Superbrugsen. Første afdeling består af friske grøntsager, frugt og krydderurter fra det danske marked og plantager. De har også luksuriøse vin fra hele verden, og mængden af vinflasker er ligesom insekter i regnskoven. Sydamerika, Nordamerika, Afrika og Europa. Der er meget variation af morgenmaden. Du kan få helt fra havregrød til mysli og til Coco Pops. Du bestemmer helt selv. Superbrugsen kender godt til det, når man er lidt snacksulten, så derfor har de chips til alle smagsløg. Kødet kommer lige fra de danske gårde og er frisk, lækkert og ekstremt mørt. Se her, de kommer lige fra varevognen. Superbrugsens medarbejdere står allerede klar på morgenstunden med deres kvalitetsvarer i hånden. Der er balsam til alle hårtyper og varianter, ligesom du selv kan lide det. En dreng står og betragter de flotte solbriller og tænker tilbage på de gode stunder i sommerferien. Han vælger at prøve dem på. Kan han lide dem? Ja. Wow. Superbrugsen har også nok bind til at stoppe et blødende kødsår. Pigen vælger en iskold sodavand til det varme forårsvejr. Hun betaler med småpenge og får derefter sin byttepenge tilbage. Hun tager sin sodavand ud i solskinnet. Dørene glider hurtigt op, og drengen er klar til at nyde solskin. Langs Superbrugsen mur er det kedeligt og gråt, men i det sekund man træder ind ad døren, bliver man blæst omkuld af de påskestemning på grund af de elegante blomster og de flotte dekorationer. Inde i Superbrugsens kiosk og bager dufter det ligesom himlen selv, fordi deres friskbagte brød og kager er så lækre. Tak for det hele, Superbrugsen! Du gør min måltid meget bedre. Superbrugsen er federen, fakta er nederen.